Det har jo været en lidt speciel uge i den her uge. Hvorfor har det det? Ja, det har det, fordi Inge har været med mandag og tirsdag. Hun var med til at gøre min lejlighed personlig. Vi har været i IKEA og købt forskellige ting ind, sådan at lejligheden det kunne blive et hjem for mig hernede i Bruxelles. Så det har hun været med til. Hun øvede også gjort rent. Det er første gang, når hun så grundigt gjort rent i den tid, jeg har været. Og for det andet, så var hun med rundt i parlamentet med at spise i vores spisekantine, så hun ligesom får en fornemmelse af, hvordan vores hverdag er her i parlamentet. Så det var en rigtig god uge, og nu kan jeg gå over min lejlighed og føle, at nu er man lidt mere hjemme. Derudover så står vi jo lige foran et juletræ her, og så fristes jeg til at spørge, hvordan I fejrer jul derhjemme? Altså julen, det er jo traditionens fest. Vi er altid fået af, vi er altid gået i kirke, vi har altid været en familiens fest, og vi har altid haft besøg af hele familien i julen. Så det er en traditionsfest, som jeg glæder mig til at holde i år, fordi at det her sidste halvår, det har været meget bevægende, det har været meget stort, det har været meget berigende. Så jeg glæder mig til at holde en god juleferie i Danmark med alle dem, som jeg holder af. Glædelig jul og godt nytår!